Hej så. Klokken den er lidt over 12. Det er godt og vel en måneds tid siden, at Kian han blev født. Og det betyder så, at han er en måned gammel. Og han er også begyndt at bruge hans aktivitetstæppe. Det skal vi lige prøve at lure på lidt på her. Basse, dreng. Hej. Det er noget, der kan bruges til noget, det der. Ny numse. Cirka 160 ml modermælkserstatning ned i maven. Og så er man klar til at lege lidt, inden man skal sove. Siger du, Basse, dreng? Kan du give en lille smiler? Ja? Kan du give en lille smiler? Hej. Hej. Basse. Ligger du der? Hvad? Ligger du lige der? Det er en finere tæpper. Ja, det er en finere tæpper. Hvad? Det er en finere tæpper, den der. Hvad? Basse. Hej. Ui. Hej. Hej. Hvad har vi fået øje på? Hvad? Hvad har vi fået øje på? Din store dreng. Din store dreng. Øj. Hej. Er du lige der? Hvad? Er du lige der? Ja. Hej. Alle de fine ting, der er her på. Hej. Hej. Kan du slet ikke give en smiler i dag? Hvad? Kan du slet ikke give en smiler i dag?